Lyt til Er der nogen podcast? Der, hvor du normalt finder podcasts. Nikolaj. Ja. Så er vi i gang. Det er vi nemlig. Sæson 8 starter nu. Og det er fedt, det her. Og vi... vi skal et sted hen, vi har været før i dag. Ja, vi skal tilbage til, hvor det hele startede. Sæson 1. Vi skal til... Borgård Slot. Ikke Borskel, den blå dame. Og så skal vi ud og se, om vi kan få hende pigen. Hun slog ihjel til at kommunikere med os igen. Jeg blev rørt ved sidste gang, vi var der. Og det skal jeg altså have undersøgt lidt mere af det der. Ja, jeg glæder mig helt vildt til, at jeg skal i gang igen. Ja, det bliver fedt. Solen den går lige snart ned. Og Borgård Slot, det ligger et sted derude i horisonten. Og det gør sæson 8 også. Og den starter nu. Nej, det er så stort, det her sted. Ah, men det er så vildt. Hvor lang tid er det siden, vi sidst har været her? Jamen, det er jo 7-8 år siden, vi var her i den første sæson. Ja. Nu er vi taget tilbage, fordi vi har altså nogle ting, vi skal prøve at undersøge. Ja. Fordi sidst vi var her, der havde jeg nogle oplevelser, at jeg blev rørt på armen, og du var spændt fast nede i kælderen. Jeg har faktisk rigtig slet ikke fået lov til at gå rundt. Du har ikke fået lov at se det her og være her. Og så er det jo bare Nordjyllands mekka for spøgelseshistorie, det her. Og skal vi ikke lige få dem friske op, de spøgelseshistorier, der er? Det synes jeg, Janne tager imod os herinde. Hej. Hej. Fedt sted. Altså, man taber jo kæben, hver gang man kommer her. Ja, lidt. Ja, og hvad er dit job her? Jamen, jeg er besøgschef, som betyder, at jeg tager imod besøgende og planlægger alle mulige besøg her på Borgård Slot. Ja. Så du kender også historien om Ingeborg Skel? Ja, bestemt. Det gør jeg. Mm. Og blodpletten deroppe. Mm. Hvad er det, der foregår op i det tårnværelse? Jamen, historien har jo selvfølgelig noget med Ingeborg Skel at gøre. Jeg ved ikke, om I kender Ingeborg Skel? Jo. Historien er den, at hun havde en plejedatter, og en ganske ung plejedatter. Og da hun var i teenageårene, så bliver hun gravid uden for ægteskab. Og det var jo desværre en kæmpe katastrofe for unge piger dengang. Og egentlig også lidt for Ingeborg Skel. Ja. Altså, det var skamfuldt. Og derfor reagerede Ingeborg Skel jo nok, som hun gjorde. Hun blev ganske rasende. Det siges jo, at hun havde et hissigt temperament. Ja. Og den her gang løb det altså løbsk for hende, fordi det ender faktisk med, at hun slår pigen ihjel op i tårnværelset. Så det er hende, der har lavet blodpletten? Altså man kan sige, det er altså nærmest et æresdrab. Det kan man sige, ja. Altså det er for at redde sin egen ære, Ingeborg Skel, at hendes plejedatter er ikke en, der gør det her. Og hvis man gør det, så for at redde min egen ære, så slår jeg hende simpelthen ihjel. Ja. Altså, det sætter jo et noget mørkt lys over Ingeborg Skel. Og hun er jo en meget speciel karakter, som der går historier om både den ene og den anden vej. Altså, og Ingeborg Skel, hun efter sigende går igen flere steder. Ja, hun er jo... Men det er ligesom her, som er mekkaet for hende. Men i Frederikshavn, der er hun efter sigende på gårdspladsen, kommer hun forbi med sin hestevogn, hvor hun rider herfra og hele vejen til Frederikshavn. Og tilbage igen. Og en af de historier, der går om hende, det er, at hun skulle være noget så forfærdeligt ond. Mm. Ja. Hvad var hun det? Jeg tror ikke, den historiske person, Ingeborg Skel, var specielt ond. Hun var måske stram, og hun var, hvad skal man sige, hun var nødt til at være lidt stram. Fordi hun var faktisk usædvanlig. Hun var jo chef for 250 festebønder, cirka, plus alt det andet, der nu engang hører til så stort sted her. Det er vel heller ikke normalt, at det er en kvinde, der sidder med så stor en magt på den her tid? Nej, det er jo der sagens kerne egentlig er, for det var ganske usædvanligt. Altså, Ingeborg Skel, hun var jo adelsfrue, og dengang var der ikke ret mange andre forventninger til adelsfruer, end at de førte slægten videre. Og hun var jo gift med en af landets mægtigste mænd, Otto Banner, som ejede Bangsbo. Og så forventningen var jo også, at Ingeborg Skel skulle føre slægten videre, men det gjorde hun ikke. Hun fik aldrig børn. Men i stedet kastede hun jo kærligheden over forretningen, kan man sige. Altså, det var hendes Vorgård. Altså, det var hende, der regerede her, selvom Otto Banner jo selvfølgelig også ejede det på papiret.
Så Ingeborg Skel tog sig af Vorgård og drev det som et landbrug, og derudover så havde hun jo andre jern i ilden, kan man sige. Hun producerede glas, altså drikkeglas, vinduesglas. Hun producerede tegl, mursten, som blandt andet Christian IV kom og kiggede på, og bedrev handel på flere forskellige måder. Så hun var vel det, man kan kalde en forretningskvinde. Ja, og det var helt ud over det svage. Og en karrierekvinde, som vælger sin karriere frem for altså familie, kan man måske sige. Ikke? Også, ikke? Vi ved ikke, hvorfor hun ikke fik børn, om det er på grund af karrierevalg, eller fordi hun måske ikke kunne, eller der er ikke nogen, der ved det. Men man får også lyst til at lave nogle paralleller til i dag, hvor det kan også være svært for kvinder i dag at gøre det, som Ingeborg Skel gjorde for så mange hundrede år siden. Og det, altså man bliver sgu alligevel lidt imponeret over en kvinde, ja, bestemt, og man er i stand bestemt til at have så stor en forretning, eller et mini-imperium, ikke også? Måske den største i hele Jylland eller Nordjylland på det her tidspunkt. Jamen, altså, man kan jo bare se på hendes bygning, som er så imponerende, og det var jo endnu mere imponerende dengang. Mm. Hvis man kan forestille sig at komme op af alléen her, og området dengang var jo øde, og der var alle boede jo i små, fattige rønner, og så se det her imponerende, den her imponerende fløj i den helt moderne stil, det har jo virkelig markeret, hvilken magt hun havde, og hvilken rigdom hun havde, fordi det havde hun. Altså, det var ingen tvivl om, hun var ekstremt rig og magtfuld. Og når man har mange penge, så får man også mange fjender. I hvert fald nok i de her år. Ja, så som kvinde jo. Ja, man kunne forestille sig nogle af de grumme historier, der går omkring hende, om at hun skar fingrene af børn, der stjal og sådan nogle ting. Det står i kontrast til, at hun med den anden hånd skulle have givet penge til fattige inden i Sæby. Går der historier om, at hun har doneret penge til klosteret og sådan nogle ting. Så det står sådan lidt i kontrast. Og det kan jo være, at vi kan få svar på nogle af de her ting om, hvordan var den rigtige Ingeborg Skel, hvis vi kan komme i kontakt med hende. Har du nogensinde mødt Ingeborg Skel her? Nej. Nej. Heldigvis ikke. Nej. Heldigvis ikke. Ja, for det er jo både, altså det, man er jo lidt splittet, ikke? Fordi jeg er faktisk stor fan af Ingeborg Skel. Jeg tror, hun har været virkelig en spændende person. Ja. Men omvendt, så er der også et eller andet, sådan over sådan et sted, når mørket sænker sig. Så man, ja, det er sådan, det har jeg ikke mødt hende. Nej, men hvad, jeg kommer til, når du går her alene, hvilket du vil gøre en gang imellem. Ja, det sker. Kan du så ikke mærke det? At det her sted? Jeg er da ikke i tvivl om, det er Ingeborgs bygning stadigvæk. Ja. Der kan du se. Og prøv at mørket, det har næsten sænket sig fuldstændig. Skal vi så ikke bare få fundet vores grej frem, og så komme op og se, om vi kan finde Ingeborgs Skel? Og eller hende der, den 15-årige pige der, som hendes plejedatter, ikke også? Lad os gøre det. Jeg glæder mig. Nu starter det, Nicolaj! Ja, jeg kan godt mærke, at jeg ryster lidt. Hvor går? Jamen, Ingeborg Skel er jo vores hvide dame her på Vorgård Slot. Hun går igen, og der er utallige beretninger om folk, der har set hende, mærket hende osv. Enten i hendes egen fløj, renæssancefløjen, eller sågar svævende uden for vinduerne. Så der er mange historier om Ingeborg Skel, som sådan er blevet samlet op gennem generationer og blevet overleveret fra generation til generation. Så vi skulle i gang, Mikkel. Jeg har hjertebanken allerede. Ja, det har jeg også. Jeg kan godt mærke, det er ved at være et stykke tid siden, men jeg går rundt i mørket. Men det er også det her sted. Ja. Det er det vildeste sted, det her. Vi står lige nu i riddersalen på Vorgård Slot, hvor man siger, at Ingeborg Skel skulle gå igennem. Hun skulle starte inde i kirkerummet. Ja. Der skulle hun starte med at manifestere sig. Og skulle hun gå derfra, ind igennem riddersalen her, og videre ind i tårnværelset. Der er jo faktisk en byste af hende her, så vi kan se, hvordan hun ser ud. Det er simpelthen Ingeborg Skel, der er der. Hun ser jo bare lidt uhyggelig ud. Hun ser jo på ingen måde rar ud. Ved du, hvad vi skal prøve nu? Mm-mm. Prøv at være helt stille. Ja, det her jeg glæder mig til. Er der nogen her? Hvis der er nogen, så er vi kommet for at dokumentere, om det er rigtigt, at det spøger her på Vorgård Slot, og om Ingeborg Skel er her. Vi har jo været i kontakt med dig før. Og nu er vi tilbage 7 år efter, at vi var her sidste gang. Sidste gang, der løb vi. Gør vi ikke den her gang. Nej.
Så Ingeborg, hvis du er her, så vis dig for os. Ingeborg! Blå dame! Er du her et sted? Jeg tror så lige at åbne døren for hende over, Mikkel. Fordi hun skulle komme gående igennem. Det er så nøjerne at åbne sådan en dør, når man ikke ved, hvad der er på den anden side. Men vil du være, Mikkel? Nej. Nu skal vi til det knap så sjovt. Jeg ved godt, hvis vi skal til kuvert til siden. Ja, det skal vi. Fordi det er ikke særlig nøjeren at være her, når vi er to. Jeg tror heller ikke, Ingeborg har lyst til at komme frem, hvis vi er to. Nej. Hør, jeg går ned, hvor hun starter, og prøver at provokere hende til at manifestere sig og starte sin rute. Ja. Hun starter ned hos mig i kirken, og så går hun igennem riddersalen her, ja, og videre ned til dig. Så går jeg i hendes arbejdsværelse, hvor, ja, hvor hun skulle have slået den her 15-årige pige ihjel. Ja, det er også nøjeren. Jamen, den unge pige var efter sigende Ingeborg Skels plejedatter. Vi ved om Ingeborg Skel, at hun ikke selv fik børn, men hun opfostrede nogle piger her fra egnen som sine egne døtre. Og en af de piger blev altså gravid uden for ægteskab, og det huede ikke lige frem Ingeborg Skel. Og det siges altså, at Ingeborg Skel slog pigen ihjel oppe i tårnværelset. Og det er derfra blodpletten stammer. Det er herinde Ingeborg Skels arbejdsværelse, det ligger. Og nu kan jeg godt mærke, jeg er alene. Nu vil jeg lige prøve at gå herind. Og her er Ingeborg Skels gamle arbejdsværelse. Og her på gulvet, lige der, der kan I se blodpletten, som ikke vil forsvinde. Og det er jo her, man mener, at Ingeborg Skel skulle have slået den her 15-årige pige ihjel. Og det er derfor, den blodplet, den ikke vil forsvinde, fordi det er noget, der har været så grusomt, at huset bare ikke vil give slip på det her. Man har skiftet gulvet her, og den bliver bare ved med at komme igen. Nu går vi ind i kirkerummet. Jeg tror, det er her. Yes. Ved du, jeg lukker lige døren her, så vi ikke forstyrrer hinanden. Jeg har taget nogle sager med, for at se efter, om jeg kan provokere hende til at manifestere sig. Og Ingeborg Skel er psykokristen. Altså, kristen på et niveau, vi slet ikke er i dag. Og en af de måder, jeg tænker, jeg kan provokere hende på, det er at lave noget ukristent i hendes kirke. Så jeg har taget lidt sager med. Her. Der har jeg. Så det er den her. En lille djævlefigur. Med et horn, som blæser. Og her er der to mønter. Djævlemønter fra Anholdt, fra kulten. Der står her, 13. maj, Anholdt, 1975. Og de skal ligge, og her er også en her, med en djævlemønt fra Anholdt. Og den skal ligge, jeg skal lige have det til at ramme præcist. Der er sådan nogle cirkler her, jeg har lavet, tegnet. Ligger jeg inde i cirklen, så hvis mønten bliver flyttet på, sådan der, så ryger den uden for cirklen. Se cirklen der. Og sådan der. Og her ved siden af, der har jeg simpelthen et pedul. Her er et pendul, lavet til lejligheden, der forestiller et omvendt kors. Sådan der. Sidst jeg var her, der sad jeg på en stol herinde.
med ghostboxen. Og så får jeg den her fornemmelse af, at der er en, der rører min arm. Det var nøjeren. Så Ingeborg Skel, er det rigtigt? Åh, hvad var det? Jeg synes, jeg hørte et eller andet. Det lød som noget, der snakkede. Er der nogen, der snakker? Ingeborg Skel, er det rigtigt, de slog en 15-årig pige ihjel herinde? Det kan også være, at det slet ikke var Ingeborg Skel, der rørte ved min arm sidst, jeg var her. Og at det var den her 15-årige pige, der blev slået ihjel herinde. Er du til stede her? Jeg koger. Jeg har det så varmt. Det er som om, det brænder helt. Ingeborg Skel. Hvordan kunne de finde på at slå en 15-årig pige ihjel? Bare fordi hun var gravid? Var det fordi du ikke selv kunne få børn? Var det derfor du slog hende ihjel? Var det misundeligt på hende? Hvis der er nogen herinde, så giv et tegn. Åh! Åh, det var min walkie. For helvede. Sagde du noget, Nikolaj? Åh, chok. Nikolaj? Hvad er der, Mikkel? Sagde du noget? Kaldte du på mig? Mikkel? Kaldte du på mig? Kaldte du på mig? Kan du høre mig? Det var fandme mærkeligt. Okay, min walkie, den er død. Det skete lige præcis. Ej, det var underligt, det der. Nej, jeg er alene. Nederen. Det skete lige som jeg spurgte efter et tegn. Var det dig, Ingeborg Skel? Så giv et tegn. Det omvendte djævlekors. Her midt i din kirke, kan du få det til at bevæge sig? Hvis der er nogen herinde sammen med mig. Åh, så I det! Hvem er det, der prøver at manifestere sig? Er det den 15-årige pige, der blev slået ihjel her? Sidst jeg var i det her rum, var der nogen, der rørte ved mig. Og det var her, der kom noget frem lige før. Rør ved min arm, hvis du er her. Rør ved min arm. Kan du flytte på mønterne, vælte den lille djævel, eller få korset til at bevæge sig? Så ved jeg, du er her. Kan du manifestere dig? Kom så, Ingeborg Skel. Søster, helt stille. Nu tror jeg, jeg prøver at efterlade de ting og prøver at åbne døren og gå lidt på opdagelse. Hvis der er nogen her på Voregård Slot, som går igen, så er det nu, I skal vise jer for mig. Så jeg kan dokumentere, at det er rigtigt. Ja. Der! I kunne se det! Hvad var det? Og der kom lyd derudefra. Hvad sker der, Nikolaj? Oh, fuck, Mikkel! Hvad sker der? Oh. Jeg kan høre dig.
Hvad sker der? Åh, du gav mig et chok, mand. Jeg kunne høre dig hele tiden inden af slottet. Ja. Der er med varmt derinde. Helt sygt. Jeg er gennemblødt af sved. Jeg koger. Det gør jeg også. Jeg har virkelig fået orbs og mærkelig lyd. Virkelig meget. Min walkie-talkie gav mærkelig lyd fra sig, dengang jeg begynder at bede om et tegn ind i kirkerummet. Min har også, men jeg har ikke kunne kalde dig. Jeg kan høre dig. Jeg kan ikke kalde dig. Det er som om, der er noget, der blokerer. Ja, sådan der. Men jeg kunne høre dig snakke. Men jeg kunne ikke kalde. Hallo? Det kan jeg ikke længere. Der er fuld strøm på. Ja, og vi testede lige før, vi gik i gang med at optage, at de virkede. Virkelig fint. Jeg har prøvet flere gange at kalde til dig. Jeg har kunnet høre dig kalde. Jeg har forsøgt at kalde tilbage. Ingen svar. Der er ingen, der kunne høre mig. Jeg har været helt alene. Er her nogen? Begynder jeg at få det varmt her også? Ja, jeg har det også fuldstændig vanvittigt varmt. Og ved du, hvad der så er ekstra nederen den her gang? Nej. Hvad tror du, jeg har glemt? Jeg har selvfølgelig glemt min lommelygte. Det har jeg ikke. Så jeg har ingen lys. Men det har jeg. Ja. Men det er jeg slet ikke i tvivl om, at du har din med. Så er vi tilbage i riddersalen. Og bliver du noget i kirken? Ikke andet end det der med radioen. Ligesom jeg siger, giv et tegn. Begynder den så bare. Så ja, det har jeg. Og så har jeg så sat nogle grejer op dernede, som jeg håber på, at skulle få en eller anden form for aktivitet i gang. Nogle grejer? Hvad er det for nogle grejer? Jamen, jeg har sat noget djævlig shit op. Altså, jeg tænker jo sådan set... Du har sat noget djævlig shit op i kirken? Ja, jeg tænker... Det vil jeg gerne se. Det herinde. Er der nogen? Shh. Er der nogen her? Hørte du det? Hvad? Ej, undskyld. Det lød... Okay, det lyder vanvittigt. Det lød som om der er en, der sagde... Wah! Ja, bare ekstremt ikke, langt væk. Jeg kunne ikke høre noget. Jeg får kul... Ståpels. Ståpels. Mega ståpels. Jeg kunne høre det herude. Du er herude. Du er herude. Det var udenfor. Lav de lyd. Åh, oh, for satan. Chok. Åh, det var lige knæet ind i den her bænk her. Fuck, det gjorde ondt. Jeg undrer mig over, hvad det var, jeg hørte. Jeg hørte noget, som om der var ude i voldgraven. Det kan da godt være, det er bygherren, du kunne høre. Ingeborg Skel skulle jo have smidt bygherren i voldgraven. Sagde det sådan. Prøv at kigge op på alteret, der har jeg sat noget. Helt op på alteret? Ja. Shit. Der er trin forresten. Du har lagt nogle mønter her. Ja. Har du tegnet rundt om? Ja. Der? Hvis de blev flyttet, så skulle du kunne se en ring. Jamen, det er de altså ikke. Korset hænger præcis, som jeg satte det. Fuldstændig. Og djævlefiguren, han står stadig der. Kom så. Kan du få det til at bevæge sig noget af det her? Hvis du er til stede? Hvis der er nogen her, så er det nu, I skal vise jer for os, så vi kan få beviset på, at det spøger her på Vorgård, og at Ingeborg Skel går igen her. Jeg synes, vi skal prøve at åbne døren og gå ind i riddersalen og se efter, om hun følger med. Det er her, ruten starter. Det er lige her. Prøv at tage EMF-måleren, og så gå ruten. Så følg med os. Nu går vi op i riddersalen. Chok, Mikkel. Helt sygt. Den blikker helt sygt. Der bliver også koldt her. Sygt koldt. Hun følger med. Ja, jeg kan godt mærke det på min arm nu. Følg. Godt, vi går. Vi går. Vi går ind i riddersalen, Ingeborg Skel.
Hvad var? Vi skal ned her, ikke også? Jo. Ej, jeg kan ikke se en skid. Følg med mig, hvis du er her. Blå dame. Nu går vi ind i riddersalen. Jeg fik de sygeste kuldegysninger, og man kunne bare mærke den der strøm af kulde. Ja. Er du gået med os, Ingeborg, så få IMF-måleren til at blink. Det var nøjeren, det. Helt vanvittigt. Der er ikke så varmt herinde, som der var for 5 minutter siden. Ej. Eller for 10 minutter siden. Slet ikke den samme temperatur. Ingeborg! Jeg synes, jeg kan høre nogen, der går derude. Nu skal I lytte godt efter sammen med os. IMF-måleren siger ikke noget mere. Det var nøjeren, det der. Sidste chance. Hvor går? Kom så. Vis, du er her. Det var et fedt bevis, vi fik der, Mikkel. Helt sygt. Helt vanvittigt. Jeg synes, vi skal begynde at pakke stille og roligt sammen. Var det det? Jeg tror, vi har gået sammen med Ingeborg! Nikolaj! Ja, det tror jeg også. Hun giver udslag på IMF-måleren, og vi går med hende. Og følger med, og det går med. Kulden går med, der er kuldegysninger langt oppe i røvhullet, mand. Det var nøjeren, det der. Så er vi i gang! Det er fedt! Lyt til Er Der Nogen Podcast. Der, hvor du normalt finder podcasts. Hvad så, Nikolaj? Ej, men det var sindssygt, det var. Det var fedt. Det er virkelig, virkelig fedt at komme tilbage til det her sted. Ingeborg Skæls arnested, kan man sige. Og at få lov til at besøge det 2 gange i sit liv på den her måde, det er jo helt fantastisk. Og nu er vi i gang igen. Ja, for helvede. Jeg skal da godt nok lige lov for, at vi er i gang igen. Shit, nogle oplevelser. Og vi blev i det. Vi løb ikke skrigende væk den her gang. Jeg er ret overbevist om, at der er noget aktivitet i det her gamle slot. Sidste gang havde jeg oplevelsen af, at jeg blev rørt ved. Den her gang, der har jeg set og hørt nogle ting, som jeg ikke oplevede sidste gang. Jeg er næsten sikker på, at Ingeborg Skeel, hun er til stede her på Vorgård. Prøv lige at stop. Inden vi skal lige nu. Først, så skal du lige spytte i den her. Hvorfor? Det skal bare gøre, hvad jeg siger. Ja tak. Så tager jeg den. Og så tager du lige den her saks, der ligger der. Og så klipper du lige et stykke hår af. Nej. Og putter her. Jo, gør, hvad jeg siger. Jeg klipper ikke i mit hår. Du skal lige tage en lille klip af noget hår. Du bestemmer selv, hvor på kroppen. Kan jeg ikke bare tage dit hår? Nej, du skal ikke tage. Nej, jeg er sindssygt. Det skal ikke være mit. Ja tak. Og putter den her i. Hvad er det for noget voodoo shit, du har gang i nu? Sådan der. Og ingen spørgsmål stille. Må jeg køre nu? Ja, nu må du gerne køre. Og vi ses igen om en uge. Og så må vi finde ud af, hvad det her er for noget.